Så er jeg klar til din se kommer. Hej Titte! Du er der tidligt i dag. Godmorgen, Julie. I dag skal vi se en dokumentar om menneskerettigheder, men først skal vi lige have noget baggrundsviden. Er I med, eller hvad? Ja. Så jeg skal huske, historiefaget er kilder. Kilder, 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 kilder. Kilde, kilde, kilde. Kilder! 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 Vi ses nu til, og husk nu de kilder. Vi ses, Tina. Ses Tina. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that did. Så må han nu. Godmorgen, Røvhuller. Vi er fuldtallige. Så i dag, der skal vi analysere trykte reklamer. Yes, ikke fucking igen. Altså, kom nu. Pretty please. Fordi at Andreas, når man går Ned i billedet og op i karakter. godt. Så i dag, der skal vi lave en grundig analyse af det her søde numsebillede. Og hvordan skal I bruge på det? En time. 7,5 minutter. Det ligner en penis. Det ligner en penis. Nej, Frederik, det gør det ikke. Det er en is. Penis og penis. Hvad holder den flotte dame? En cola. En penis. Penis. Bedre penis og bedst penis. Alle reklamer er penis. Så Nini C, nu holder I jeres KAFT. These are the headlines for this week. Let's start with the good ones, so to speak. In handball we play the most beautiful matches. The Danish team can really kick some asses, because though it's a food competition, we won it with great ambition. Sad to say, some news were bad. 2 mass shooting in the USA, but gun laws sadly are here to stay. The war in Ukraine still causes a lot of pain. Broadcast worldwide, we watching the rain. Sig Nini C, i morgen er det jer, der laver en rap. Ikke? These are the headlines for this week. We start with the good ones, so to speak. Pizza won this year's first time.
shreds. Oh! Happy to see you here. Altså, det er her, det foregår. Hej! Jeg har valgt kun at bruge kolorit i min undervisning, og det er fordi, at det er blevet videnskabeligt bevist, at man lærer faktisk 60% mere ved brug af kolorit. I dag skal vi lave side 999 i kolorit, så 9. C, I må gerne være søde og finde jeres bøger fra. Det skal nok gå, ikke Carla, ikke? Op med humøret. Afsted! Nu var det jo så også mig, der lavede den videnskabelige undersøgelse, men jeg tror ret meget på tallene. Altså, det er som om, at Christina, hun tror, vi er bedste venner. Altså, hun krammer mig hele tiden. Jeg er faktisk ved at være lidt træt af det. Og far er også ved at være lidt træt af kolorit. Laver det hele tiden. Om jeg hader kolorit? Jeg hader kolorit. Det er det værste lort i verden. Vi hader det fucking lort. Altså personligt vil jeg elske at have mig selv og elske at lave så meget kolorit, som vi gør. Og derfor er jeg også 1000% sikker på, at 9. C elsker det lige så meget. Hvad har du så svaret til? Hver gang jeg har 9. C, så skal de altid lave kolorit. Også i dansk. Jeg hader kolorit. Jeg kan bare ikke mere. Det skal nok gå jo. Hvad så, Pia? Hvad sker der? Hendes familie. Ja, de blev venner. Nej, hvor tragisk. Jeg tror ellers lige, det var noget omkring mig. Men Johanne, ikke? Husk det nok til at gå alt sammen, ikke? Altså, jeg er også blevet kåret som Danmarks bedste matematiklærer. Eller er det en drøm? Hvad skal du hjem til? Det er den her. Ja. I starten var det jo kun 1 gang om ugen, vi skulle lave side i kolorit. Nu har det altså taget overhånd. Det er 5 sider hver eneste time. Man skal næsten tro, man er blevet besat. Andre spørger mig tit, Christina, er du ikke ret klog? Og der kan jeg jo bare sige, altså, det var Isaac Newton, der opdagede tyngdekraften, da han fik æble i hovedet. Men hvem tror jeg smed det? Hej Christina. Hej. Hvad laver du med de bøger? Forberedelse. Altså Christina, hun er bare sin selvglad lærer. Ja, hun får bare alting til at handle om kolorit. Ja, man bliver sgu næsten bange for hende. Altså, vi tror godt, hun kunne finde på at dræbe nogen. Det her, den er fucking lort. Jeg har givet op. Jeg har ikke lavet det hele året. Og når jeg åbner den, så tænker jeg læser kinesisk baglæns. Så det har jeg droppet. Det gider jeg ikke. Så som du ved, når man ikke laver kolorit, så følger der altså nogle konsekvenser. Ja. Så jeg tror lige, jeg lukker døren inden. Hvorfor? Det er lige meget. Stop, Christina. Christina, stop. Christina. Stykke side 123 på Sverige i dag. Hvad mener du med side 123? Ja, den er først næste time. Kolorit? Ja. Hej, jeg vil bare lige tjekke, om vi havde lavet side 123 til i dag. Altså, jeg skulle forvente lidt mere af dig, Rasmus. Ikke at lave koloritlektier. Det ligner dig ikke. Jeg har oversigt det. Det er altså noget af det værste, du kan gøre mod mig. Kolorit er også dårligt alligevel. Undskyld mig. Vi bliver nødt til lige at...
Stina, jeg lover at lave kolorit. Jeg elsker kolorit. Please lad. For som man siger, bedre end 1000 dages ivrig læring er en dag med en god lærer.